bleiben. Ja. Mange gange om dagen kommer man lidt cirka til skade. 4-5 gange om dagen. Generer det dig? Nej, det gør det ikke. Hvem er så den rigtige far? Stig. Og jeg godt kan lide ham. Ja. Han er meget sød. Okay. Godt, det var det. Tak for det. Nå, og er du så Sofies kæreste? Ja, det er jeg. Ja, og hvad er det, du har tænkt dig, at du skal lave i dag? Jo, det er fordi, jeg glæder mig rigtig meget. Det er fordi mig og baby, lille skat, vi skal ind i ind og klatre. Ind og klatre? Ja, i sådan noget træer og sådan noget. Er baby ikke lidt lille til at klatre? Nej, baby kan sagtens komme med op og klatre. Okay, Sofie har sagt, at det er helt okay, at hun stoler på mig, og det er bare det går helt glat, så... Ja, så er det helt okay. Hvor er baby henne? Baby er lige derinde. Der står en og holder baby inde i bussen. Hvem er det, der står og holder baby? Klaus! Det ved jeg sgu ikke. Hvad glæder I jer? Men det gør vi ikke det? Jo, det gør vi. Ej, se, har du set den flotte udsigt? Åh, se, man kan se bålpladen. Og man kan se... Hvor? Ej, det opdager hun sgu nok ikke. Det småskrammer og... Hold da